Vi har om den nære astronomi. Ja. Om sommeren, der er der solværv, og det betyder, at dagene de er længere end om vinteren, hvor der er vinterværv, og dagene de er kortere. Og ved forår og efterår, som man kan se her, der går efteråret den vej, der er der jævndøgn, og det er der som forår. Og det betyder, at dagene og nætterne, de er cirka lige lange. Og fordi at jorden den hælder mere hen mod solen om sommeren end om vinteren, så bliver det varmere og omvendt. Også fordi at den nordlige halvkugle, den er tippet så meget mod solen, og derfor varmer solen selvfølgelig mere. Og om vinteren, der er den nordlige halvkugle så tippet længere væk fra solen, så det er koldere. Okay, så sommersolværv er det, der sker, når dagene så også er længst. Det er også det, som vi normalt bare kalder for sommer. Det der sker er så også, at solen har et mindre område at opvarme, og derfor bliver det så også varmere i forhold til vintersolværv, hvor der er et større område, solen skal varme, og så bliver det så koldere. Midnatssolen er, når solen ikke når ud over horisonten. Det sker syd for den sydlige polarcirkel og nord for den nordlige polarcirkel. Det kan ske efter en eller flere nætter årligt. Det sker på den nordlige side ved solværv ved mellem den 21. og den 22. juni, og på den sydlige side omkring den 21. og 22. december. Polarnat er, når solen ikke når over horisonten, så der er mørkt. Man kan opleve det nord for den nordlige polarcirkel og syd for den sydlige polarcirkel, alt efter om det er sommer eller vinter. I Danmark bevæger solen sig fra øst mod vest på den sydlige himmel. Den kulminerer, når sit øverste punkt og går derefter ned igen ved middagstid. Solens middagshøjde over horisonten er størst ved sommersolværv. Længere sydpå ved Egypten står solen højere på himlen og er zenit. Zenit er, hvor solen står lodret på himlen lige over hovedet på os. Der er Krebsens vendekreds. Det er sådan en slags breddecirkel, som man kan se heroppe og hernede. Sådan nogle breddecirkler. Den kaldes også den nordlige vendekreds, og betyder, at vi ved sommersolværv kan se solen gå i zenit. Der er Stenbukkens vendekreds, som også kaldes for den sydlige vendekreds, når solen kommer i zenit, når der er vintersolværv.